Ja, vi har som rød front, og det er så vores gruppe her. Ja. Og det første vi skal have om, det er de socialistiske partier. Og blandt de socialistiske partier, der er der Enhedslisten, som er hårdt socialistiske. Og så har vi SF, og så har vi Socialdemokratiet, og så delvis Dansk Folkeparti. SF, de er lidt mere socialistiske end Socialdemokratiet, mens Dansk Folkeparti, de måske er mere over til den højreorienterede side, men stadig lidt socialistiske angående nogle af deres holdninger. Vi kan også se her, at Dansk Folkeparti er et dansk nationalt socialkonservativt politisk parti. Simpelthen. Og ja. Figuren, som vi ser her, så flot flyve ind. Dækker lidt over, hvem der er sådan mere højreorienteret og venstreorienteret. Og overraskende nok, så har vi faktisk hele 34%, der ligger over i højreorienteret. Hvis vi tog de sidste 12% med, der har været så ved ikke eller hverken eller ved ikke, så tror jeg helt sikkert, at vi vil se en større tilgang til de uenige, hvad der kommer til socialistisk. Jeg tror helt sikkert, at det er et par 4-5% vil sikkert komme over i enige. Så jeg synes, det var sjovt. Nej, hvad er det? Nej, okay. Hvad vil det sige at være venstreorienteret ifølge partierne selv? Enhedslisten mener, at der tages for lidt hensyn til de almindelige lønmodtagere, mens virksomhedsejerne har alt for meget magt. De vil gerne have et socialistisk samfund, der er bygget på lighed og tager hånd omkring de svageste i endnu højere grad, end vi gør i forvejen. Derfor kan man også godt se tydeligt, at de er de her hårde socialister. SF går ind for, at staten skal sørge for de svageste i samfundet, ligesom de andre socialistiske partier. Derfor ønsker man, at der skal gøres en større indsats fra den offentlige side, både angående uddannelse og sundhed og socialområdet. De går ind for kollektiv trafik, de er åbne for indvandrere, og så vil de gerne styrke lønmodtagere på arbejdsmarkedet, og så går de også ind for en grøn politik. Socialdemokraterne, der kan man sige, at en af de vigtigste sager for Socialdemokraterne, det er velfærdsstaten. Partiet de går ind for et samfund, hvor staten sørger for en uddannelse, børnepasning osv. Så der er ligesom, man kan godt finde en rød tråd mellem alle de her partier, både SF og Socialdemokraterne og EU, de går ind for alle de her ting her. Og så er der så alternativt, som egentlig snakker mest omkring deres grønne politik, som de andre socialistiske partier, eller venstreorienterede partier, også har en tendens til at snakke om. Ja, så det var mig, var det ikke? Jo. Det var det dig. Jeg tror, at det er min. Det er din. Ja, det var, at vi skulle finde ud af, hvorfor nogle af de nævnte ideologier inden for politik var sådan, den borgerne ville lægge højst pris på. Og der sagde vi, at det ville være den grønne politik, som sådan var ret højt på den liste, fordi at man ser her igennem tiden, at økologi og miljø er blevet sådan mere i fokus. Og at det er blevet sådan nemmere for private at træffe det rigtige valg inden for sådan grønt, fordi at teknologi er blevet mere udviklet, som for eksempel solceller. Men også det med, at arbejdsløsheden, som mange af de partier også lægger vægt på, er en høj prioritet. Og velfærdsstaten. Velfærd, det er meget vigtigt. Ja. Højreorienteret forhold. Nu har vi snakket lidt om venstre. Hvad siger vi så til de højreorienterede? De går lidt mere ind for den her økonomiske frihed, sat i modsætning til venstre, som gerne vil have, at vi alle sammen hjælper hinanden. Der er lidt mere økonomisk frihed her. Altså lidt mindre, jeg forestiller mig lidt mindre skat, lidt flere forskellige skatter og sjove priser og sådan noget af ting, man skal betale. Der skal være større konkurrence inden for virksomheder. Det er lidt mere det der, som for eksempel DSB, der ikke har konkurrence. Vi snakker, DSB er godt nok statsejet, men konceptet ligger der.
Og større konkurrence inden for medikale, eller altså inden for sygehusvæsenet og så videre. Og så skal der slås hårdt ned på kriminalitet, nogle større straffe, noget mere tages bedre hånd om det, lidt mindre blødhed. Ja. Ja, det var det. Håber du får en bedre ven. Ja, Ja, god god bedring. bedring, Pas men på dig det- selv, ikke? Vi savner den der pivstemme, eller hæsestemme.